bruger vores fundbænk hver eneste dag. Den giver både en behagelig siddeplads og smart opbevaring uden at fylde ret meget. Og det er perfekt på vores altan, hvor vi gerne vil udnytte pladsen bedst muligt. Det er blevet vores lille hyggehjørne, hvor både vi og hunden nyder at sidde. Her sidder den dagen lang og kan holde øje med, hvad der sker. Vi vil gerne skabe et hyggeligt sted, hvor vi kunne nyde en kop kaffe, læse en bog eller bare slappe af, og det er præcis det, bænken er blevet for os. Det jeg bedst kan lide ved den er, at multikassen kan bruges på så mange forskellige måder. Lige nu har vi puder og tæpper i den, så de altid er lige ved hånden, når vi sidder ude, og det gør det bare lidt nemmere at bruge altanen hver dag. Multikassen har hjul, så den nemt kan trækkes frem, når vi skal bruge den, og let skubbes på plads igen. Den er også rigtig god til opbevaring af havespil, så de er samlet et sted og altid er nemmere at finde frem, når man har lyst til at spille. Og har du grønne fingre, kan multikassen også bruges som plantekasse med blomster, krydderurter eller en lille køkkenhave. Vi har plantet lavendler i den, og det spreder en helt fantastisk duft. Og hvis vores behov ændrer sig en dag, kan den laves om til en sandkasse. Jeg synes virkelig, det er smart, at den kan bruges på så mange forskellige måder. Det gør, at den kan følge os i mange år, også når vores behov de ændrer sig.